Elite SS Bullet Comp går for at være verdens hurtigste crossfit ræb, verdens hurtigste jump rope. Den er utrolig nem at stille også, udover den bare glider fuldstændig gnidningsfri, der er nærmest ingen modstand i det overhovedet, så er det utrolig nemt at indstille højden på, på rebet ved hjælp af den her patenterede løsning, der sidder heroppe. Så hvis du skal have fart på feltet, så er der altså det her reb her. Det er virkelig, virkelig vildt. Som I kan se, så er der utrolig meget fart på rebet. Man kan nærmest overhovedet ikke se det køre. Det er faktisk ufatteligt så hurtigt, det her bullet kan køre. Læg mærke til det. Kan I høre det? Super godt ræbet her. Det er hurtigt. I'm fast. I'll make it fast. Det er selvfølgelig ikke hurtigere end broren, men det kører virkelig godt. Bulletræbet herfra fra Elite SS er i hvert fald min testvinder. Jeg synes helt klart, det er det fedeste ræb, de har. Det er fuldstændig gnidningsfri, når det kører. Og hvad hedder det? Det er virkelig, virkelig godt til double unders, synes jeg i hvert fald. Så det her det er et ræb, jeg kan anbefale til feinsmakeren. Det går for at være den sorteste ræb, så prøv det. Det er virkelig, virkelig godt.